Okay. Jamen, så er jeg jo kommet til New York, og det er jo ret fantastisk. Jeg sidder her midt i New York og drikker kaffe og spiser morgenmad. En dejlig peanut butter med jam og nyder det. Har det rigtig, rigtig fedt med det. Og så har jeg mødtes med Esben, som er fra Danmark, og som ved en hel masse om den konference, jeg skal på her om ikke så længe, og som jeg har lovet, at jeg rigtig gerne vil dele sådan information omkring her, mens jeg er afsted. Så jeg vil prøve at... Nu vil jeg lige overtage kameraet her, og så vil jeg nemlig lige sige hej til Esben, der sidder her. Hej. Og Esben, du kender jo en del til den her konference, Performing the World. Ja. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad er det egentlig for en konference? Hvad går den egentlig ud på? Jo, jeg vil lige starte med at sige, at jeg hedder Esben, og jeg er psykolog og arbejder i Danmark med at skabe udviklende læringsmiljøer. Og meget af det arbejde er inspireret af dem, der har grundlagt konferencen, og som også udvikler konferencen herovre. Og Performing the World er jo sådan en lidt underlig konference, fordi at den samler kreative aktivister for, jeg tror i år bliver vi fra 350 forskellige mennesker, og fra over 30 forskellige lande. Ja. Ja, og det er alle kontinenter, der er repræsenteret, bortset fra Antarktis. Så på den måde, så er det jo ligesom, det er stort, og det er skidespændende, fordi det også er, hvad kan man sige, Performing the World opstod som et forsøg på at få folk til at mødes, som ikke normalt mødes. Så det vil sige, at der er forskere, der er politikere, der er undervisere, der er hospitalsklovne. Altså det her med, hvordan er det, vi får samlet folk, der ikke normalt er i dialog med hinanden, for at bryde nogle af de her skel, der er i vores samfund. Så for mange forskellige sådan, forskellige områder i verden, eller i det hele taget, som du siger, hospitalsklovne. Jamen både, kan man sige, så vi skal have folk fra Indien til at mødes med folk fra New York. Vi skal have folk, der er fattige, til at mødes med folk, der er rige. Vi skal have forskere til at mødes med praktikere. Vi skal have, altså i det hele taget, de skel, der traditionelt har været, gør, at vi tænker meget i siloer rundt omkring i verden. Og at vi måske ikke, at vi går glip af rigtig meget inspiration fra hinanden. Ja. Så hvis man skal skabe gode læringsmiljøer, det handler det om at skabe den her forskellighed. Og det gør det også på en konference. Hvordan er det, vi kan få sat folk i spil med hinanden? Ja. Hvad er det så lige, der gør, at det hedder Performing the World? Fordi den der tanke omkring, at vi skal mødes på tværs af forskellige områder, sådan ting, det er jo i sig selv super fedt. Ja. Men hvad er det så lige Performing the World? Det ved jeg, der er mange, der har spurgt mig om, og jeg har faktisk ikke været i stand til sådan 100% at kunne sige, sådan, hvad er det egentlig, er godt for, hvad den er sagt. Ja. jamen, det var Fred Newman, som grundlægger af konferencen, der fandt på navnet. Og det er det her basale med, at vi mennesker har været her i 100.000 år, eller sådan noget i den stil. Og vi har skabt den her kultur. Vi har, altså den café, der er bag mig, altså de her, den her park er plantet af mennesker, det sprog, jeg bruger til at fortælle, er udviklet af mennesker. Vi har skabt alt det her, men vi mennesker har en tendens til at se det som om, at det er der, at det er givet, og som om, at ting sker for os, snarere end at vi får ting til at ske. Så tanken med Performing the World er at sige, jamen, som Shakespeare sagde, at verden er en scene, og vi er medspillere i den. Vi er medskaber i, hvordan verden skal se ud. Så indtil nu har vi gjort det på én måde, og det har fået... Altså der er rigtig mange konsekvenser. Det er folk, der ikke har det godt. Og der er behov for, at vi går sammen om at prøve at skabe nye performances i verden. Nye måder at være sammen på, nye måder at gøre det på. Der er behov for, at vi performer verden på nye måder. Ja. Så det er derfor, det hedder Performing the World. Ja. Og på konferencen, der kommer vi så til at møde en hel masse folk, som arbejder med forskellige projekter, hvor de bruger performance som en måde ligesom at drive projektet i forhold til, kan jeg se, er noget med at få unge mennesker i tale osv. Er der nogen af de, ved du noget om nogle af de her projekter? Er der noget, du kan nævne? Som... Ja, jeg tænker, der kommer en fyr, der hedder Sanjay Kumar. Ja. Han er en indisk teaterinstruktør, der har selv haft et benhårdt liv, og så kom han så ud på de her perroner i Indien og mødte de her drenge, der lever på perronerne, på platform boys, som... Altså simpelthen på perronerne, på togperronerne? De er løbet hjemmefra, og så bor de på perronerne rundt omkring. Og de har det,
det er typisk børn, der er blevet slået eller misbrugt på forskellige måder, som er flygtet hjemmefra og nu rejser rundt i Indien, som lever meget for sig selv. Der er rigtig mange af dem, der sælger deres kroppe, for de er 12-13 år gamle. Og generelt er meget i en offerposition. Og det han så gør, det er, at han tager ud på de her perroner og kommer i snak med de her unge og inviterer dem til at skabe teater omkring deres liv og giver dem en chance for at blive hovedrolleindhavere. Og ligesom i Forumteateret også, det her med, at det gør noget ved os, det med at komme på scenen og være medskaber noget og få fortalt vores historie. Ja. Men også at opdage, at håber, jeg kan faktisk skabe noget sammen med andre folk og lære noget af andre. Ja. Og opdage, at der er nogen, jeg kan have tillid til. Og nogle af dem vælger så at tage med ham videre og skabe flere af de her ting. Og nogle af dem har så senere kommet ind tilbage i uddannelse og kommet tilbage i en sundere livsform, end den de var ude. Og det er bare en af dem, som vi kommer til at møde der nede på konferencen. Det er super spændende. Nå, men ved du hvad, det lader vi lige være nok for nu. Tusind tak, Esben. Og det kan jo være, at vi kan lave et lille interview senere. Det finder vi lige ud af. Om ikke andet, så vil jeg i hvert fald enormt gerne på selve konferencen prøve at se, om jeg kan få nogle folk i tale. Sikkert også Esben igen, men ellers også nogle af de andre fra konferencen og få dem i tale. For at høre lidt om, hvad er det så, de kommer med og fra, og hvordan bruger de performance-begrebet på alle mulige forskellige måder. Så det håber jeg, jeg kan berige jer med senere. Men hej for nu, her fra New York. Vi snakkes ved.